Og vi har her tegnet en grafik over dagens etape i Tour del løbehjul. Det starter her, hvor det begynder med at gå nedad, hvor specielt Alberto Contador er rigtig god. Og her går så opad, hvor Androcles Rabason er rigtig god. Men det vil vores ekspert fortælle mere om i senere udsendelsen. Det går igen nedad her, og her kommer vi så ind på Champs-Élysées runder, hvor de kører en runde, og så kommer de i mål ved Andreas' hus. Nu. Ja, det er rigtigt, Mogens. Her nede af bakken, den allerførste bak, er Alberto Contador rigtig skarp. Androcles Rabason kan slet ikke følge med ned ad bakken. Det skal I få at se på dagens etape. Op ad bakken, der kører Androcles Rabason fra Alberto Contador. Men det går igen nedad her, så han bliver nok overhalet der. Men lige i denne bakke, specielt den lille bakke, kan Alberto Contador ikke komme over. Han har mange problemer i det. Der plejer at ligge pigtråd og alt muligt, når han skal køre over den. Og han punkterer højst sandsynligt der igen, fordi folk hader ham. Lige der. Og så kommer målstregen. Det er en runder. Mærkeligt nok. Og så, man er rigtig træt der. Jeg har selv prøvet det et par gange. Okay, det er jeg ikke, men det er rimelig godt. Det ser sådan ud for det meste. Ja, Andre, hvad er nu dit navn der? Det er sgu et godt spørgsmål. Det kan jeg heller ikke selv huske. Hvad så du end hedder? Det er sjovt, du siger det der med, at der er nogen, der bliver trætte til sidst. Kan det også godt ske det? Ja, det er jo en meget lang etape. Ja, jeg tror 1 kilometer, det er meget hårdt på løbehjul. Det er rigtig hårdt. Det går ondt i benene og sådan noget. Ja. Men hvem tror favoritten bliver det? Det er svært at sige. Det er nok Androcles Rabason eller ham der den anden der, Alberto Contador, det han hedder. Ja. Hvem er alle de andre, der er med i feltet? Ja, de kan slet ikke følge med de to. Godt nok. Ja, så lige det der bitte stykke, der trækker de to sikkert fra. Ja. Ja, velkommen til dette års version af Tour del løbehjul. Jeg kender godt den løbehjul, men jeg kender det godt. Ja. I skal ikke tage ham. Han er indvandrer fra Afghanistan. Nå, i toppen af klassementet har vi Androcles Rabason og ham her derovre. Alberto Contador. Tak for det. Den første interview var den Alberto Contador. Okay, Alberto Contador. Interview med Alberto. Jeg vil ikke interviews. Ja, den så godt, den spade. Den gider ikke se. Okay, så går vi i stedet for over til vores nok favoritten til at vinde Tour del løbehjul, Androcles Rabason. Synkron sort. Det er ikke min skyld, du går det der. Okay, stop. Androcles Rabason er fuld og vi stopper filmen her. Ja, vores kommentator El Hip Arab. Det er gået ud i stedet for Josie Jalavi, så griner det. Det var så sjovt navn, det Nå, her ser vi dem rundt hjørnet, de kommer derop. Kig på skærmen. Ej, det er fantastisk sving det der. Ej, hvor dejligt. Og der kommer Alberto Contador og han er så fuld fart. Han smiler det nogle gange til kameraet, det er hvad han er kendt for. Han skruer damer på det. Han kommer altså i fuld fart der. Og jeg tror der er punktering over. Der er punktering! Der er punktering! Han skal lige lidt løbehjul ind. Og Josie Jalavi så være så genial og lægge en spytklat ud, vi ser om de er så dumme at falde for den. Nå. Alberto Contador har fået et nyt løbehjul, men han har stadig problemer med at komme op. Jeg ser dem begge to i skærmen, men altså, Androcles Rabason kommer i fuld fart op af... Det er fantastisk. Prøv at se hans højre ben der. Ja, prøv at se. Op af Mount Bakken, op til Masses hus. Det er så genialt. Ja. Han har altså stadig problemer dernede. Vi ser lige, hvordan det går for Androcles Rabason. Ej, det er fantastisk, den laver der. Jeg glider i Jonas' svømklatten. Han glider altså i svømklatten. Det er altså rimelig genialt, det må jeg altså sige.
Jeg får at vide af øresneglen af den Douglas Robertson. Han er væltet, og det er et meget voldsomt styrt. Det kan godt gå noget tid. Det er Alberto Contador's chance for at komme tilbage i løbet. Men han har stadig mange problemer. Han bliver nødt til at skynde sig. Ej, det er store problemer, han har der. Kan han lave hoppet igen? Jeg har set ham lave sin velkendte hop. Han hopper! Han kommer kørende. Han runder fuld fart, det er altså fuld fart, han har der. Andreas Robertson. Så Andreas Robertson er ved at komme op efter sit voldsomt styrt, og Alberto Contador kører lige forbi ham. Ej, her ser vi altså også Andreas Robertsons velkendte måde at køre på. Det er helt fantastisk. Ej, hvor er det dejligt. Hvilken strategi han ligger. Men han skal skynde sig, hvis han skal komme ind før Alberto Contador på Champs-Élysées runder. Her runder Alberto Contador svinget. der er punktering! Ej, hvad sker der? Der er punktering! Han står altså der! Ej, hvor er det for helvede. Og her ser vi masser. Kom ind på Champs-Élysées runder. Lige om... Han kommer der først. Han er altså bagud. Nej, han går død. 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 Hey, giv ham din nu selv med. Nej, jeg er ikke min nu selv med. Træk et stykke af den. Træk et stykke af den. Okay. Nej, men så kommer Alberto Contador altså ind. Det ser ud til ham, at det er ham, der skal vinde det også. Versionen af Tour de løbehjul. Han drukker strøm, og han rækker hen op, han er klar, det er her, og I vinder. Nej, jeg går ned, han styrter, og her kommer Andreas Robertson. Og han vinder Tour de løbehjul. Jeg kan ikke lade være at tænke på det navn der, det kan jeg simpelthen ikke. Ja.